I den første del af videoen her vil jeg vise, hvordan det er, maskinen den skal rengøres. Her starter jeg med at tage selve vanddunken af, og her piller jeg batteriet ud af maskinen. Det er for at være sikker på, at batteriet det ikke bliver vådt i løbet af selve rengøringen af maskinen. Jeg lægger et par klude her på kanten, og det er for at sørge for, at der ikke kommer vand ind til selve rummet, hvor batteriet det sidder. Næst så trækker jeg selve renvandsfilteret ud. Her der bruger jeg en tang til at hjælpe, fordi den sidder ret godt fast. Og her der viser jeg den lige for jer. Det er et meget lille filter, som I kan se her, der er lidt hvidt og snasket, og det er sæberester, der sidder fast. Derfor så skal den renses. For at der mindst muligt kommer vand ud, så propper jeg en klud ned i hullet her, hvor filteret det sad. Og så folder maskinen sammen og får den tippet. Og derfor så satte jeg nogle klude, fordi så løber der ikke vand ned. Og her ser vi undersiden af vognen. Jeg starter med at tage den ene sugelæbe ud, og så piller jeg den helt af. Det samme det gør jeg med børsten. Den skal lige drejes en gang, og så kan den trækkes ud. Næst så tager jeg det orange filter ud. Og til sidst den anden sugelæbe. Og for jeres skyld, så har jeg lige skruet lidt op for farten her i videoen. Jeg bruger noget koldt vand til lige at skylle både sugelæberne og filteret her og børsten. Yes. Her der skruer jeg så over på det varme vand i stedet for, og derfor så bruger jeg tanken til at holde på et lille renvandsfilter. Fordi vi har noget meget varmt vand her i Slagelse. Godt. Inden jeg begynder også at sætte de dele på igen, så støvsuger jeg lige undersiden af vognen. Man kan også bare bruge en almindelig klud, det er helt op til en selv. Men jeg vil bare fjerne så meget sand og hår som muligt, inden at jeg sætter de rene materialer på igen. Får vi lige skubbet den her ind igen. Cirka ren lige pludselig blev. Og sugelæberne, de skal bare lige klikkes på. Tjekker lidt, den sidder ordentligt. Og den anden sugelæbe. Og til sidst, så sætter jeg børsten ind. Den skal lige sættes på over i den højre side først, for ellers så kan I ikke skubbe den ned der ved det orange håndtag. Trækker sugelæben ind igen på den øverste del. Og så er den klar til at blive tippet ned igen. Lige få tørret af en gang. Jeg har griset lidt her. Godt. Så tager jeg renvandsfilteret og proppen igen. Helt nyrenset. Og så sætter jeg filteret på plads. Først sætter jeg filteret ned, og så tager jeg proppen og sætter ovenpå. Og sørg for, at den sidder godt fast inde i brunmaskinen. Næste del er, at jeg fylder vandtanken med vand. Om det er koldt eller varmt, det vil jeg selv. Jeg plejer personligt at bruge det varme vand. Og der sad nogle sæberester ned i, kan jeg se. Sætter jeg vanddunken på plads igen, og så tager jeg proppen, der sidder på. Fordi proppen, det er en doseringsvejledning, så at sige. Det, der kan være i den her, det er det, der skal være til hele tanken. Så jeg fylder proppen op med sæbe, hælder den i og sætter proppen på igen. Og selvfølgelig låget. Og til sidst så sætter jeg batteriet ind igen, efter at det lige har siddet til opladning.
lige får sat batteriet ind og skubber det på plads. Sætter låget på igen. Og så er den klar til at køre. Inden jeg overhovedet bruger maskinen, så sørger jeg lige for at sætte et gult skilt ud, så folk de kan se, at gulvet er glat. Slå parkeringsbremsen fra. Tænd maskinen på den røde knap. Eventuelt skru op for vandet. Og så kører jeg. Og igen har jeg lige skruet lidt op for farten af videoen her, fordi det er ikke så spændende. Men her kan I se, hvordan det er, maskinen den fungerer. Og der er et lille skilt så lige i vejen. Når I er færdige, så slår jeg parkeringsbremsen til igen. Og så kan I trække den på plads. Når jeg sætter den ud på plads, så skal den lige renses en gang. Her starter vi med at tage vandlugten af igen. Så tager vi noget varmt vand med lidt sæbe i, og hælder det igennem afløbet, der sidder i maskinen. Og lige om lidt her til sidst i videoen, der viser jeg hvorfor at det skal gøres. Og tipper den lige en gang. Og her på gulvet kan I se, hvorfor det er, den skal renses bagefter.